besked i den der med. Du skal ikke grine af mig. Nej, du skal ikke grine af mig. Du skal ikke grine af mig. Du selvfølgelig skal han da det der. Det har han da fået lov til. Det har du aldrig fået lov at prøve før. Ja. Men du sidder ikke sådan om 10 år mere. Claus. Jo, det gør det. Yeah. Ind under mail, der har jeg en. Den bliver ved med at sidde der. Jeg ved ikke, hvad det er for en. Det kan være, den skal have en genstart. Ja, det kan være, den skal have en genstart. Ja. Jeg ved hvad. Det er ligesom din mor, som gammel skal have. Det skal også have en genstart. Ja.